Hej, jeg hedder Anne Hartvig Mogensen, og jeg er landskabsarkitekt her hos Lyt Arkitektur. Biodiversitet og arkitektur hænger sammen på den måde, at jeg jo egentlig ser god arkitektur som noget, der er inkluderende, og noget, hvor man undres. Og der er biodiversitet jo simpelthen helt spot on. Biodiversitet giver os nogle oplevelser, ikke som sådan et instant eller et statisk billede. Det er jo, biodiversitet kan jo med til at give os nye oplevelser, hver gang vi møder et sted, fordi vores natur ikke er statisk. Som landskabstegnestue og landskabsarkitekt, så kan man sige, så er biodiversitet jo egentlig en helt naturlig del. Og det er noget, vi tager med i stort set alle vores projekter, også de projekter, hvor det ikke er en naturlig del, men hvor vi forsøger at tænke det ind og forsøger at få vores samarbejdspartnere og bygherrer til at forstå vigtigheden af det. Men jeg har to projekter, jeg synes, der har fungeret på hver sin måde. Et projekt lige her syd for Aarhus, en byggemodning, som jo er sådan den helt indledende fase, hvor man prøver at få den her biodiversitet flettet sammen med regnvandshåndtering, allerede inden der overhovedet kommer nogen til området og flytter ind. Men bruge det som selvfølgelig et aktivt for området, men også som kommune at kunne fortælle en god historie om, at I flytter faktisk ud i naturen, og vi har tænkt på naturen. Og så et andet projekt i Østerhurup, som er en pladsdannelse i centrum Østerhurup, hvor der i sommerhalvåret er rigtig mange mennesker, men hvor vi faktisk har puttet naturen ind i byen og lavet den der helt menneskenære natur, der hvor du sidder og spiser din is eller går til koncerten fredag aften. Så to forskellige måder at gå til naturen, hjælpe dem på vej, inden vi overhovedet projektet står færdigt, eller komme bagefter og se, hvordan kan vi få mere natur i noget, der ellers var asfalt og beton. Jamen, jeg synes, at fremtiden for arkitektur og biodiversitet ser rigtig lys ud. Fra at være noget, som var nice to have, og som vi nogle gange var sådan nødt til at vikke næsten oversælge for at være sikre på at få med, jamen, så er det jo i dag blevet en helt naturlig del. Og vi ser det jo i stort set alle byggeprogrammer, og det er jo hjulpet på vej af, at der nu er kommet diverse standarder for, hvordan man målsætter blandt andet biodiversitet. Og det er jo en kæmpe løftestang for faget og hele det grønne og vores natur og biodiversitet. Men det er jo også en måde at få alle til at forstå, at det er vigtigt. Så det ikke er kun en lille lukket kreds, som synes, at det her er spændende. Så jeg synes, det ser rigtig, rigtig lyst ud, fordi biodiversitet kan være løftestang for mange ting. Ikke kun vores natur, men vores sundhed, vores måde at mødes på. Så det er lovende.